stadigvæk en tilbage. Ja. Ved du hvad, jeg tror vi skal... Hvad siger du, så vi prøver at ringe til Claus? Hvem er Claus? Det er min kæreste. Din kæreste? Ja, jeg skal ringe til Claus. Jeg ringer til Claus. Jeg ringer til Claus. Jeg ringer til Claus. Din kæreste? Ringer til Claus. Det er Claus. Vi ringer til Claus og stiller ham et spørgsmål til 1 million. God aften, Claus. Jeg er Hans Bilgaard fra Hvem er millionær? Jeg sidder her sammen med din skønne kæreste Charlotte og den lige så skønne Lasse Remmer inde i studiet. Ja, de har et spørgsmål, der driller dem. Okay. Det er et spørgsmål til 1 million kroner, Claus. Jamen, det er flot. Du får din kæreste i røret, og så har I sammen 30 sekunder til forhåbentlig at finde det rigtige svar. Ja. Charlotte, bøj, 30 sekunder fra nu. Ej, lykkes du, var lille Gingsen. Hvad er sidst? Robin Hood eller Dummebog? Ja, der får jeg det store. Jeg tror, Robin Hood havde sidst. Tak for det. Tak. Hej. Hej. Vi er på Glory nu og prøver at gå efter 1 million plus 1 million fra køkkenfirmaet. Du sagde Robin Hood, og jeg sagde Robin Hood. Klar til Robin Hood. Nu har vi lyst til at svare Robin Hood. Ja, det tror jeg, vi har. Skal vi ikke gøre det? Skal vi klippe til den og så sige, ved du hvad? Om ikke andet, så er det mig, der har dummet mig 2 gange på 1 million kroner. Så er det mig. Så er det folk, der siger, ham der. Du er god. Det er også en slags rekord. Jeg har så meget lyst til at svare Robin. Vi skal svare Robin Hood. Det skal være Robin Hood. Det skal være Robin Hood. Vi svarer Robin Hood. Vi svarer det. Det kan kun være Robin Hood. Vi har tænkt os at svare det. Nej. Det går også. 500.000 til det gode formål. Jeg skal nok finde på noget andet, hvis det er. Hvad er jeres endelige beslutning? Vores endelige beslutning er at svare B. Robin Hood. B. Robin Hood. Godt. Det er så enten 50.000 eller 1 million. Jeg tager ikke kig. Jeg synes, vi skal gøre det her igen. Skal vi ikke det? Ja. Ja. Ved du hvad, jeg kan godt stille på at give den her 50.000 og sige, det er... Nej, ved du hvad? Nej, jeg vil sige det. Det er rigtigt! Hvad var det? Det er 1 million. Nej, hvilket svar? Hvad? Hvilket svar? Robin Hood. Okay. Nej, sig. Lille Gingsen, var. Oj, du. Åh, titta. Kom, Gingsen, du. Kom, Gingsen, du. Whip. Whoops. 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 I må ikke holde dig, hva'? Du er alt for stor, hva'? Lille Gingsen, så. Ja, du. Så er der en mere, så I får faktisk en med hjem hver på 1 million kroner. Og jeg synes, det er fantastisk indsats. Nej, don't use your little fat ass. Og jeg vil sige, at det har stor jeg bliver sgu aldrig træt af de selskaber, der remmer. Det er fantastisk, at jeg denne gang kan sende dig 1 million med hjem. Og jeg vil sige, Charlotte, du ligner 1 million, og du har 1 million til Martins bekendelse. Det er fantastisk. Det er stort. Lad os se jer. Det var en stor fornøjelse. Jeg vil bare sige tusind tak for i aften, og jeg håber, at vi sammen kan knække cancer. Og jeg håber, at I har haft det mindst lige så sjovt, som vi har haft det herinde i studiet. Jeg vil have nutid, og jeg vil have fremtid, men jeg vil også have miraklernes tid. I er ikke forbi. Kom så. Tak for i aften. Og det er ikke kun Hvem vil være millionær, der har samlet penge ind til Knæk Cancer her i løbet af ugen. Sigurd har også været på gaden med taxaquizzen. Og vi kan du se, hvor meget Shirley og Mikkel Herford hver især har fået samlet sammen til det gode formål.
Knæk Cancer ude på TV2 med det store indsamlingsshow Knæk Cancer Live. Det bliver alvorligt på den sjove måde. Knæk Cancer Live i aften kl. 20 på TV2. Altså, allerførst hjertelig kæmpe tusind tak til kronprins Frederik og kronprinsesse Mary for den her pris. Jeg så den ikke lige komme, og jeg er meget beæret og en anelse overvældet. Ikke mindst når jeg ser, hvem der ellers har fået den her pris de foregående år. Jeg tror ikke altid selv, jeg synes det er lige fint at sidde og tegne, så er det godt, at vores kommende konge og dronning kan huske mig på det. Jeg skal gøre mit bedste for at fortjene den, og forsøge at lave nogle flere, forhåbentlig gode bøger. Ja, og så vil jeg bare, nu skal det ikke blive helt Oscar-tale.